Okay. Det er sådan lidt svært ved at spille. Fordi at 2 sekunder. Nej. Det er fordi jeg skulle lige i gang med at se en lille video. Men det kan jeg ikke, fordi at den gider ikke. Se, hvis jeg går ind på YouTube, hvis jeg kan få lov til at komme ind på YouTube, nej, det kan jeg så ikke. Så er det lige meget. Nå, det er lige meget. Her vil jeg bare prøve at tegne et eller andet. Sådan. Bare lige så I ved det. I skal aldrig drille. Det er dumt. Drille. Det har jeg gjort en gang. Det er dumt. Det gør jeg heller aldrig mere. Ja, der mobber derhjemme og sådan noget. Lad være med det. Det er dumt. Oj, det blev lidt nogle skæve tænder. Ja, lige meget sort farve, nej. Den der farve. Okay. Ja, også det top swag. Kan man ikke slette? Slet. Tilbage. Ny. Kan man ikke?
Hvad? Ja. Okay, folkens, klokken er ved at være mange, så jeg skal i skole i morgen, så jeg skal også i seng. Prøv at tænke på, jeg er kun 9, nej, skal lige tænke på, nej, jeg er kun 10 år gammel, så jeg bliver nødt til at holde episoden, eller ikke episoden, videoen. Ses folkens derude!